Der er ikke nogen, der er krydset B. Udover ham der. Udover ham der. En til. Nej. Nej. Nej, der er en. Og der er en garage. Den er faktisk... Åh, oh, mand. Bare til... Lad være. Der er en sted. Fuck, han blev for. Hvor skal jeg gøre? Jeg ved. Den der, højre side. En mere highway. Ja, mindst. Indtil for. Det er ham. Det er foran ham ind. What? Øj, hvad? Der er små mig. Der er noget. Jeg kører lige langsomt bagfra. Nice. Ej, hvor er det pinligt, mand. Så dør jeg. Oh my god, det skulle jeg sætte det der. Der er en, der går kar nu. Sam, flash er en B. Close, close. Jeg ved. Headshot. Der er mulighed. Jeg holder bag for. Ah, høj. Jeg giver Martin bomben. Okay. Nej. Det er stolen, der er bare af. Tak, tak. Au, jeg ved ikke, hvor han var. Fanden er jeg så bange? Er der en, der vil kigge Kaiway? Ja, jeg er bange. Fanden er de for. Flash er begyndt. A main. Highway. Det var køligt, det der. Så var der lige et truck eller andet. Nej, jeg slutter på en anden plads. Er det ikke bare safe? Safe, kom væk, mand. Det er aldrig set, da.